Så ser vi lige, hvordan man samler sådan en skinne her, hvor der er, at der kommer til at være noget lys i dørpanelet på nummer det ly. Det er Thomas, der var heldig at vinde en pakke her i en Tesla Fun-konkurrence. Det man får, det er sådan en fin liste her, som man sætter på her. Og så sætter sådan en magnet, den skal sidde under døren. Skubber den bare en lille smule, så tænder lyset. Så ser det så funky ud. Så det gør vi nu. Placeringen af selve magneten efterfølgende kan godt være lidt besværligt at sætte på. Men man skal under selve chassiset her, interiøret, og så ned på det buede stykke her, lige før man kommer til listen. Og så skal den sidde sådan cirka der midt i. Og det vi gjorde, det var sådan set, vi prøvede at måle os frem. Det er pænt muligt. Så der er igen for, at man sætter den på og flytter den, indtil den er rigtig. Der er sådan en lille afstandsstykke og også en lille skumgummistykke, som vi også lige sat på. Og hvis vi så prøver at se resultatet nu, så ser det sådan der ud, når man åbner døren. Og det kunne jeg jo godt lige have vist var slukket for et øjeblik siden. Men den slukker automatisk efter en 10-20 sekunder. Men det er cool. Sådan en her kan man købe hos Autotech.dk for 995 kroner, tror jeg det var. Tjek teslafun.dk for rabataftalen og link til alle de forskellige ejendele, som man kan købe, eller reservedele man kan købe til sin Model Y, sin 3, sin S og sin X. Så slukker lyset. Ha' en god dag. Hej!